وبهدية من بلا يقتني كتاب كمان وبهدية من بلا Siudaganua adikkaartukala pinharra siudaganua qakiat adikkaarraa hiugormangunguinguaq tunarriarniartussuk taarraat lusiarniartaariat daakto aperaattartuango kutaktaruumingu tunarrit Fra midten af 1700-tallet indsamlede opdagelsesrejsende eskimoiske sagn på Grønland. En del af sagnene beretter om eskimoernes møde med et fremmed folk, Dunit. Der er fremsat forskellige teorier om Dunits identitet. Fortalte sagnene om eskimoernes møde med nordboere eller indianere, eller beskrev de blot mødet med andre grupper af eskimoer? Dunit-folket kaldes arkæologerne også for Dorset-folket. Navnet stammer fra en boplads i Canada. Dorset-folket var oprindeligt spredt ud over store dele af arktisk Canada, og er især kendt for deres fine udskæringer af miniatyrefigurer af mennesker og jagtdyr. Dorset-folket indvandrer fra Canada gennem flere perioder. Det dukker op i Grønland første gang ca. år 600 før Kristi fødsel. Omkring år 1200 indvandrer fra Beringstrædet et andet folk, eskimoerne, de nuværende grønlænderes forfædre. Måske medførte eskimoernes indvandringer, at Dorset-folket blev fortrængt fra deres fangstpladser for efter nogle århundreder endelig at uddø. På det seneste er der dog rejst tvivl om, hvorvidt et kulturmøde mellem Dorset-folket og eskimoerne overhovedet har fundet sted. Fra kysten nord for Thule er der kun godt 40 kilometer over havet til Canada. Og det er formentlig netop her, alle de forhistoriske indvandringer til Grønland er foregået. Rekognosceringer har vist, at især den 11 kilometer lange Hatherton-bugt er rig på levn fra Dorset-kulturen. I sommeren 97 er et hold af forskere fra Grønland, Danmark og Canada derfor på vej til Hatherton-bugten. Der er allerede udført udgravninger på lokaliteten året før. Holdet slår lejr ved Hatherton-bugten på 78 grader nordlig bredde, ca. 150 km nord for Thule. Vi er i begyndelsen af juli måned, midt i den korte polarsommer. Solen er på himlen døgnet rundt. Først i slutningen af august måned går solen ned igen. Det indvarsler den lange polarvinter med et halvt års mørke, voldsomme snestorme og temperaturer på helt ned til minus 45 grader. Vi er på en af jordens allernordligste bopladser. Hvordan kan mennesker overleve under disse forhold? Her på halvøen Qeqertarsuaq er der nemlig masser af vidnesbyrd om menneskelig aktivitet. Knogler for jagtdyr. Ringe af sten,
som har holdt teltduen nede på sommerteltet. Store grupper, hvor i teltet har været rejst i vintertiden. Forrådsgrave, hvor kødet har været gemt under dække af sten, så hverken ræv eller bjørn kunne stjæle maden. Lokalkendte folk fra Thule Museum er med på ekspeditionen. David Kraviak og hans søn Imina følger forskerne i de 5 uger, som rekognosceringer og udgravninger vil strække sig over. Udgravningerne koncentreres på 3 lokaliteter i Hallertånbugten. På den sydlige del af halvøen Reykjavik ligger en boplads med tomter efter Dorset-folkets vinterhuse. Dorset-folket er i fokus for udgravningerne her, i det man for første gang nogensinde arkæologisk har undersøgt Dorset-folkets vinterboliger. Det lyder i sig selv måske ikke særlig ophidsende, men der kendes cirka 11-12 udgravede boliger af denne type fra Arktisk Canada. Og da det er den aller sidste periode af dette arktiske folk, Dorset-folket, så har man jo stillet sig selv det spørgsmål, hvad sker der, når en kultur forsvinder? Forsvinder den op i den blå luft? Eller assimileres den med andre indvandrede folkeslag? Eller hvad sker der heroppe få 100 kilometer fra Nordpolen? Dorset-kulturen er dokumenteret i hele Grønland, i hele det østlige kanadiske Arktis, over et kæmpemæssigt område, uden at der er fundet så meget som en eneste hundeknogle, der kan vise, om de har haft hunde til at trække deres slæder. Der er ikke fundet så meget som en stump af en hundeslæde. Der er fundet nogle ganske bitte små dele af noget, der kunne være små trækslæder, men på dem kan man bestemt ikke tilbagelægge mange tusind kilometer. Der er ikke fundet nogen som helst fragmenter af fartøjer, det vil sige kajakker eller de store skindbetrukne konebåde. Intet, som viser, hvordan de mennesker har kommunikeret med hinanden, har vandret over disse enorme afstande. Og det træl. Vi har fået meget væsentlige informationer ved vores arkæologiske udgravninger. Og der har vi gravet i 3 såkaldte vinterhuse. De indre mål er cirka 5-6 meter gange 5-6 meter. Så det er ikke en enkelt familie, der har boet her. Der må have boet et betragteligt antal mennesker. Husene er sjovt opdelt i sådan en midterlinje, hvor man til den ene side har sovebriks, og i den anden side er det smaskfuld af store hvalrosknogler, muskusoksekæber, altså fra de store fangstdyr, og naturligvis også småsæl og fugle. Her har jeg størstedelen af et hvalrosskranie, og det som man blandt andet kan se på sådan et kranie her, det er, at stødtanden selvfølgelig er forsvundet. Den har jo været en god lang en siddende her, fast i den ene side, og en anden tand i den anden side. Stødtanden er blevet brugt til mange fangstredskaberne, og dem finder vi, når vi graver, både her i møddingen, når de er knækket og smidt ud, men også inde i husene. Det, som arkæologerne også gerne vil have at vide, det er, jamen, hvornår er de her dyr egentlig fanget? Fordi det siger noget om, hvornår at husene har været brugt. Om det er sommerhuse, eller om det er vinterhuse. Og det kan man blandt andet se på, hvis man finder knogler fra helt unge dyr.
Det vil sige dyr, som der ikke engang er et år gammel. Det kan man nemlig se på knoglerne. Så vil man jo altså kunne sige, at det her dyr er fanget for eksempel om foråret. Cirka halvdelen af de knogler, man finder ved udgravningerne, stammer fra havpattedyr, især hvalros, sæler og hvaler. Cirka 20% af knoglerne stammer fra forskellige fugle, og de sidste 30% kommer fra landdyr, for eksempel fra polarræv og sneharer, men også fra større jagtdyr. Moskusoksen er et af de store jagtdyr. Fund af jagtvåben og knogler i udgravningerne taler deres tydelige sprog. Moskusokserne vandrer over store områder, og dyrene er tilpasset, så de kan overleve de ekstremt lave temperaturer om vinteren. Flokken her holder til ved Polaris-elvens udløb i Hatherton-bugten, og herfra er der kun få kilometer ned til den anden udgravning af Dorset-folkets vinterhuse. Fundmaterialet fra boligen her, som vi kalder tomt 1, er desværre meget begrænset. Det er normalt i Dorset-tomter, der er meget få fund. Det er som om, at man med vilje har rengjort tomten, har rengjort sin bolig og smidt alt ud i møddingen foran. Men de få fund, vi har, kan dog alligevel fortælle en historie. Vi har fundet nogle ganske karakteristiske redskaber, som daterer tomten til sen Dorset-kultur, skal vi sige omkring år 1000. Det er trekantede harpunblade. Vi har fundet nogle knivblade, nogle små mikroflækker, og så har vi nogle skrabere, som muligvis har været til skinbehandling. Udgravningerne viser tydeligt udstrækningen af husets gulv. Men arkæologerne leder forgæves efter spor af et skelet, der kan have båret en tagoverbygning. Det drejer sig om et næsten 20 kvadratmeter stort rum, der skal overdækkes. Og det i et område, hvor der ikke findes træ. Højst lidt drivtømmer. Langs vinterhusets ene side har der været brikse, og madlavningen er foregået på stenene i midtergangen. Lys og varme kom fra en spæklampe. Huset har formentlig været dækket af et skintelt, der har hvilet på et skelet af drivtømmer.
Angehjum Hamahogi. De mange borgrum på Samaganaluna. I et af Dorset vinterhusene gøres et forbløffende fund. Et stykke af en malmgryde fra ca. år 1300. Gryden er fremstillet i Europa, måske endda på Sydfyn. Fundet fortæller, at nordboerne på Grønland har haft handelsforbindelser helt op til det nordlige Grønland. Og fundet giver desuden et stærkt fingerpeg om, at Dorset-folket har været i området omkring år 1300. Ellers kunne skåret af gryden jo ikke være endt i deres bolig. Fra andre kilder ved vi, at eskimoerne var i området omkring år 1300. Med denne nye datering kan vi altså konstatere, at også Dorset-folket har været i Grønland på samme tidspunkt, og dermed kan være identisk med det legendariske Donit-folk. Beretningerne om mødet mellem Donit og de efterfølgende eskimoer antyder i øvrigt en alt andet end fredelig sameksistens. Skal man tro disse sagn, blev Donit-folket fordrevet af de overlegne eskimoer. Der fortælles, hvordan de sidste Donit blev jagtet ud på øerne og gik deres undergang i møde. Udgravningerne antyder en anden mulighed. I en af Dorset-tomterne blev der fundet 3 overraskende genstande. En pilespids til rensdyrjagt, en lille kvindefigur og et slidt laksespyd, delvis omdannet til en menneskefigur. Pilespidsen og kvindefiguren er begge af eskimoisk oprindelse, mens laksespydet synes at rumme træk fra både Eskimo- og Dorset-kulturen. Fundet mere end antyder muligheden for, at en eskimo har opholdt sig i boligen, mens denne endnu blev brugt af Donit-folk. Måske er en mandlig eskimo flyttet ind hos en Donit-kvinde på hendes boplads. Foruden Dorset-folkets bopladser ligger langs kysten nord for Thule også 3 ejendommelige stenformationer. Det er de synlige rester af gådefulde langhuse af sten, som arkæologerne først opdagede i 1996. Dette langhus ligger ved lokaliteten Eta, ca. 15 km syd for Hallertonbugten. Det største langhus ligger i selve Hallertonbugten, tæt på bopladserne med de udgravede vinterhuse. I tilknytning til langhuset findes 7 rækker af ildsteder. Fund af lignende langhuse er gjort i Canada. Her har man tolket strukturerne som en art fælleshuse for årlige samlinger af Dorset-folket. Det er første gang, et langhus udgraves i Grønland. Og anlægget bliver ikke mindre gådefuldt, efterhånden som arbejdet skrider frem. Langs midtergangen findes en række parvise stenskoninger, det vil sige fordybninger indrammet af små kantstillede fliser. Men til hvad brug? Næppe til tagbærende stolper eller lignende, for det findes der ikke spor efter. I husets midtergang ligger en række aflange sten, der er væltet ud på hver side af midtergangen. Noget tyder på, at stenene måske kan være væltet med vilje. I midtergangen findes tydelige rester af en omhyggelig flisebelægning. Men til hvilket brug? På nær et par bjørnetænder gøres forbløffende få fund. Det virker nærmest som om husets midtergang med vilje er renset for alle genstande. Udgravninger i de nærliggende ildstedsrækker giver også et magert resultat. Intet tyder i øvrigt på, at der her foregået madlavning i større stil. Hvad er meningen med dette anlæg? Avaniyo, avan tinga, mutukawari jawara, itong mahirta hamaho, nanawati huam, mikitwaktu huam, itong mahta hamaho, itong mahanituwari huam, ang iyong huamiyo, piniyalawat hamaho, at doyo unangunilo nuniyo. Ang waktilaran, tanayo ang nakibaling nakasyaktataran.
på Rikingerlu. Efterhånden som arkæologerne arbejder sig ned gennem udgravningens forskellige lag, står det klart, at huset ikke har haft tagoverdækning. Der er intet, der tyder på dette. Alle de mindre stenblokke, der ligger rundt omkring på udgravningen, kan derimod passes ind i den omgivende stenmur, så denne bliver op til 1 meter høj. Midtergangen med flisebelægningen er stadig en gåde. Det samme gælder stenskoningerne. Først, da arkæologerne går i gang med at rejse en række af de væltede sten i stenskoningerne, begynder lyset at dæmre. Lignende strukturer kendes nemlig fra andre folkeslag, blandt andet fra de nordamerikanske indianere. Fra utallige etnografiske kilder kender man også midterpassagen eller aksen i bygningsværker af forskellige slags, som repræsenterer andet end mere blot et sted, man går igennem, men som faktisk som en illustration af livets flod, man bevæger sig igennem forskellige tilstande. Og det vi nok skal forestille os er, at dette fælles rum, som midtergangen udgør, her har shamanen eller en eller anden form for religiøs person bevæget sig op og ned igennem og foretaget forskellige typer ceremonier, der bandt stammen sammen, der fik folk til at forstå, de hørte til denne gruppe, og ikke mindst rejste ud i åndelig forstand på vegne af gruppen af mennesker, og sikrede sig, at fangsten blev god, og at året gik, som det skulle. Udgravningerne afslører desuden miniatyrefigurer skåret i hvalrostand eller træ. I figurerne skildrer Dorset-mennesket det, der er vigtigst i hans verden. Dyrene omkring jægeren. Oftest er det sælen og de andre dyr i havet. Jægerens harpun har fået ansigt og er blevet levende. Krydser og kors ses ridset ind i figurerne. Det er formentlig sjælemærker. Dyrene har sjæl og manifesterer sig som hjælpeånder. Dorset-folket har haft den overbevisning, at menneskets styrke kan øges ved kraften fra dyrenes ånder. Hyppigst ses udskæringer af de 2 nært beslægtede væsener, mennesket og isbjørnen. Bjørnen kan ganske vist være bytte for jægeren, men den er også hans ligemand. Bjørnen kan tage jægeren som bytte, og bjørnen kan overskride grænsen mellem hav og land. Bjørnen er den vigtigste hjælpeånd for shamanens rejse mellem de forskellige verdener. Figurerne fortæller om en fjern fortid, hvor mennesker og dyr kan tale sammen. Hvor mennesker og dyr kan transformere sig i hinandens skikkelser. Udgravningerne i det nordlige Grønland har nu vist, at Dorset-folket og eskimoerne har mødt hinanden. Dateringen af de arkæologiske fund antyder, at der ikke bare har været tale om et kortvarigt møde, men en eksistens side om side i henved 100 år. Hvilke konsekvenser mødet fik for Dorset- eller Dunit-folket, står dog stadig hen i det uvisse. Dunit-folket dukkede ud af ingenting og forsvandt på samme gådefulde vis.